Jeg har længe gået og danset lidt rundt om ideen om at opgradere mit kamera. Og selvom jeg har været rigtig glad for det her Canon M50, så har det bare ikke helt altid lige kunne rumme de ting og idéer, jeg har haft. Plus, jeg har gerne vil rykke alting op i 4K. Min drone skyder i 4K, mit GoPro skyder i 4K, så hvorfor skyder mit main kamera ikke i 4K? Plus, det er noget shaky. Der er ikke ret meget image stabilization i det her kamera. Jeg vil gerne have et wider field of view, så jeg ikke skal kringe mig herind for at være i skærmen. I dag er en stor dag, fordi min Canon er 6. En lille forhistorie til det er faktisk, at jeg faktisk fik bestilt et Canon R5, fordi jeg så et rigtig godt tilbud på Marketplace, Facebook Marketplace i Tyskland. Der var en dude, der solgte det til 15.000 kroner, hvilket var, hvad jeg håbede på at få en R6 til, og en R5'er, hvis man ikke ved det. Er det kategorien dyrere end R6'eren. Så det tænker jeg, den tager jeg fandme. Long story short, så blev jeg snydt. 15.000 kroner blev sendt afsted til Tyskland, og dagen efter, så var Facebook-profilen væk. Så det kan jeg ikke bruge for meget tid på. Skal jeg kigge på den nye R6? Så nu skyder vi altså full frame 4K med vanvittig image stabilization, vanvittig autofokus og sindssyg billedkvalitet i det hele taget. Så det er for sindssygt. Men som I nok kan se, så mangler der noget her. Jeg har ikke fået mit objektiv eller min lens hjem endnu. Jeg har bestilt den 15-35, så den kommer snart. Så lad os lige klippe til, at den er kommet hjem. Godt. Det er et par dage senere, og en af grundene til, at jeg er glad for at snart at skifte kamera og objektiv er det her med, at jeg næsten ikke kan være inde i fucking field of view. Den er kommet. Så nu er der ikke andet foran at få sat den på kameraet og komme i gang. Her er den. Den smukke RF 15-35 wide angle lens. Hvilket skulle forhåbentlig betyde, at jeg kan holde kameraet cirka i den her afstand. Og have mere med, end I har derfra. Nu sætter jeg lige på kameraet. Den røde skal alignes med den røde. Og så har jeg simpelthen mit nye kamera setup R6 med min 15-35. Og så mangler der en lille detalje, fordi jeg har opgraderet på endnu en lille ting, og det er lyden. Så jeg har nemlig købt Rode VideoMic Pro Plus. Så det skal give noget epic god lyd, så vi ikke har alt det hissen and bissen i baggrunden. Så den fyrer jeg også lige på. Sådan der. Så er vi fandme klar. Så er der vel ikke meget andet for, end at få skiftet over fra min kære M50 til det her nye lækre setup. Og så må vi se, om det gør en forskel. Så er vi simpelthen over på det nye kamera. Noget af det første, måske kunne se, det er, at der er den her smarte control dial, hvor jeg lige kan styre min ISO, så det ikke bliver overexposed. Så sagde jeg noget om, det var en hvid wide angle lens. Som I nok kan se, så har det her ikke givet meget mere plads. Men vi er simpelthen også zoomet helt ind på at tjekke det her. Hvad så? Kan I lige se skabet der efter åben, eller hvad? Det lukker lige 2 sekunder. Yes, fordi man får simpelthen alt med på den her fucking linse. Det er jo for sindssygt. Der er C-Log 3, som er et color codec, som virkelig giver noget smæk på farverne. Og det er simpelthen setup'et. Nu er det bare ud at prøve det. Skrive nogle ting. Og lyden op. Jeg ved slet ikke, om det spiller eller ej. Det håber jeg, at I kan høre noget. Man kan høre noget. En af de første ting, jeg har lagt mærke til ved det her nye kamera, det er, at jeg kan holde det så tæt på mit ansigt, og så ikke udstrakt arm. Før der skulle jeg stå sådan her, for at kunne være i frame. Nu tænker jeg lige at skyde lidt slow-mo-klip af hundene, for at se om slow-moen også virker. Den kører 4K op til 60 frames per second, og det regner jeg med nok. Det er 40% slow, det burde være nok. Så kan vi gå ned i 1080, hvis vi har brug for ultra-slow med 120 frames per second. Så er vi kommet udenfor, og man begynder måske lidt at kunne fornemme, at jeg mangler det der filter til lige at få det aller værste lys væk. Men jeg tænker, at det her det er en god mulighed for lige at få luftet hundene lidt. De har mildest talt været forsømt det sidste stykke tid. Det er fandme ikke mange ture, der bliver gået med dem. Så nu tager jeg dem en tur med ud på ringen. Håb, kom!
også, vel? Jeg kan fucking ikke have den hund med nogen steder. Jamen helt seriøst også, vel? Hvor kan du gøre det imod mig? Hvordan skal jeg vaske dig på næsen uden at drukne dig? Så er du ren igen, din lille lort. Og det var simpelthen det. Min nye video her med mit nye kameragear, som allerede fik sin første tur i mudderet i dag. Og et farewell til mit begynderkamera her, som jo nok skal sælges. Og man ikke det bliver på Facebook Marketplace, så jeg kan vise folk, at der stadigvæk findes nogle ærlige mennesker derude. Næste trin er at få det her video redigeret, som nok bliver lidt en udfordring, fordi det her det er heavy as fuck. Men hvis I ser den her video lige nu, så er det jo fordi jeg og min computer på en eller anden måde er kommet igennem det. Så ja, det var bare lige en update på gearet. Fremover så har mit content nok lige fået et ryk opad i kvalitet. Vi ses. Forresten, inden jeg smutter, så en lille update på det her svindelnummer, jeg blev udsat for, hvor jeg simpelthen blev snydt for 15.000 kroner. Min bankmand Leif, han ringede. Jeg er simpelthen mundlam. Du har fået penge tilbage. Jeg havde ikke troet, det ville ske. Men du har fucking fået pengene tilbage. Så jeg kan fandme lære den lorteskamer. Så skud ud til Nordea for at få skaffet mine penge tilbage.